ASMR Xbox Unboxing. Hvad er en Xbox? Hvad er livet? Jeg bliver nødt til at fiske, fordi mikrofonen er skruet så højt op. Pause. Videoen kan indeholde reklame for Microsoft, for jeg har fået den her helt gratis. Det eneste, de forventede i retur, var, at jeg smed tøjet. Det sagde, at det kunne I fucking godt glemme. I skal først lige købe mig et par drinks. Er det sådan, jeg drikker? Til barn for at bestille en daiquiri, så gør jeg sådan her. Jeg kunne godt tænke mig at gemme masken som et samleobjekt, så vi skal være stille med den. Forestil jer, at I skal have vokset jeres testikler. Brødrester, men den har kraftige specs, og jeg kommer til at behandle den, som om det var et barn, jeg havde adopteret. Jeg kan bedst lide at trykke på A-knappen. Det ligger super godt i hænderne. Her er der en vejledning, hvis du er komplet fucking noobcake. Det klipper vi ud, det. Nok meget mundvand. Jeg glæder mig vanvittigt meget til at spille på min nye Xbox Series X.